Hej og velkommen til. Der er simpelthen kommet nye weekly challenges. Og det hedder vist bare week 2 challenges den gang. Så det er ikke det der med, at de hedder sådan noget mærkeligt noget som Brutus Briefing og sådan noget ting. Nu hedder det faktisk det, som hedder i gamle dage. Det kan jeg godt lide. Hvad skal vi? Vi skal... Oh, man får en trident. Nå, det er Aquaman challenges. Så får man simpelthen en trident. I dag. Okay. Voldsomt. Okay, hvad skal vi? Different ziplines at the authority. Er der virkelig 8 ziplines derinde? Hold da op, det er slet ikke. Nå, okay. Search chest, armor box i holy hedges. Det er nemt. Eller der er nok mange nu, men ellers. Deadpool floaties. Det er vel deroppe, men jeg vil ikke lige ved... Det er vel de der unicorns, der sådan... Ja, der sådan flyder på vandet måske, I don't know. Scoret mål i Pleasant Park. Eliminations i Lazy. Headshot henchmen at the Fortilla. Det der noget. Headshots. Okay. Og gather og consume forest item at the oak heart. Og det her, der har været en del. På grund af de der fireflies der. Er dem der? Okay, der er ikke så mange faktisk. 7 styks. Det burde da være forholdsvis overkommende, tænker jeg. Jeg er stadig sikker, at der er 8 ziplines. Det viser jeg jo nok ikke. Men der er selvfølgelig en del. Nå. Men dem skal vi da bare en have klaret så. Skål. Hun har headshotet 2 gange, hun har 40 HP. Jeg har en, ja. Det var ikke en, der havde den, men jeg har en. Okay, der er også en fiskerdreng lige her. Hvor er der en hej? Der var en, der svømmede rundt derovre. Kan du lige lade hejen være, så jeg kan låne ham lidt? Ja, lige med godt. Shit. Ja, tak. Fedt. Shit. Fedt. Nå, så tag den mindste. Så tag den da. Nej, du skal ikke efter mig nu. Nu skal du godt. Ja. Wait. Jeg så hop af den med Swage, hvor jeg prøver på den. Ja, prøv godt. Tag den. Take it. Thank you. Ja, der fik det. Der var den her. Foran mig. Oh. Nå! Han er gjort. 35 HP tilbage. Ja. Jeg ramte ellers godt med den der shotgun der. Den kan gå. Jeg havde med at kigge på reboot-vanen, og så så dem ikke. Nå, nej, det var heldigt. Så skal jeg lige, jeg skal ud og try den på. Altså, der popper ikke noget op med, at jeg fik en try, jeg fik kun spray. What? What? Det var bare spray, jeg fik, hvorfor det? Det er fordi det spray, der hedder try it. Ej, hvad er det for noget? Scam it. Ej, det blev... Ja, det gør det. Men der stod sådan under, man fik en trident. Og jeg har set, at der var en trident som pickaxe, og så tænkte jeg, ej, oh my god. Scam it. Ej, Fortnite, really? Nå, okay. Okay, det hedder Aquaman's trident. Okay. Fair nok, den. Fair nok. Ja, men får den sikkert en af de sidste Aquaman. Ja. Yeah. Så her er jo klar. Ja, jeg equippede den, sådan, så har jeg... Jamen bare vent, jeg skal nok finde den. Glider bare derovre, ikke? Ja. Åh, jeg er slow. Nej. Det er uheldigt. Lige for lige hurtigt at bare tage den igen. Og der er en storm, jeg skal væk fra, så må jeg gå ud. Vi prøver lige igen. En gang til. For helvede. Men jeg tror, at først de får den sådan svært lige at komme af med igen. Jeg tror, man skal vente et stykke tid. Nå, så ja, men jeg kommer lige så stille, så. Jeg kan ikke lige se nogen. Nej, det kan jeg heller ikke. Det går, at det er sådan, at man kunne tage dem én gang. Ej, det vil også være mærkeligt. Ej, det tror jeg ikke. Okay, de er nede, eller de er sådan inden. Der er lige nogle personer der. Okay, så de er ikke nede i vandet. Så de er... Åh, for fanden. Det der, ja, godt. Der er det lige... Så de er... Nede på nederste række. Hov, for søren da! Ja, mate, jeg har slet ikke tid til det der jo. Jeg er ikke matchet. Jeg er ikke klar. Ja, du. Jeg prøver okay. Bare at finde flow tease, you bitch! Måske ikke lige den. Det er lidt uheldigt, kan jeg også se. Jeg har fundet en! Hov! Du, nej! Jeg vil gerne se! Jeg fik den. What? Jeg kan ikke rest dig. Haaa. Oh, masse. Og først. Jeg kan ikke komme ud. Er der loot der? Og...
Er der en kiste derovre? Kan vi lige tage platten der? Åh. Oh. Og sådan AR. Der er en shotgun. Der er faktisk... I tager den her. De er inde ved Fireflies'en. Åh, du har ham, der nakket mig før! Hvad var det? Ja, der var ved at skaffe Leather Floaties. Cracket den ene. Nice. Hende, der er tættest på der. Jeg kan stadigvæk markere hende, ikke? Jeg tror bare, hende står med fag. Det er bare bagfra. Okay, hun har ramt fra skjold hende der. Ej, det er løgn. Det er lidt uheldigt. Kan jeg holde til wrist? Tror jeg. Det tror jeg ikke, jeg kan holde op her. Gen det bedre. Der er ikke nogen buskvæl. Der er ikke nogen buskvæl. Jeg prøver for siden af. Nå, men bare byg igen. Nu er jeg helt down. Nej! Fuck! Dang it! Der er ikke nogen vis på en vand inden alligevel, eller? Men du føler så helt. Ja. Nice. Ja. Vi kan tage lige den her vej, så jeg håber, det er okay, drenge. Det er afsted. Gå og levere. Kan du mini dagen? Det ser jeg aldrig der. Det er så fedt. Nej. Fuck! Det er ret træls. Ja, det skulle være hurtigt, for det var bare minimum. Bare en bare en ind igen. Avle den der busk, man kunne tage på. Ja. Ja, sådan, det var, men, det var lidt sjovt at tage på, og så lige når man har taget den på, så fortryder man bare alt. Ja, men man var sådan, nej, det er en god idé. Ja. Vældig really good idea. Jeg tror godt. Nej! Okay, de er så sammen. Der var en med dig. Der var ikke så skuddig. First boss, Satan. Han prøvede rigtig meget at komme ind i den. Han har. Så min ikke, det var. Pussy. Ja, jeg skal lige lov til heal. Jo, men du, du spiller lidt sort. Ja. Jeg kan godt lide, jeg forstod bare at kigge på den, og prøvede at komme ind i den. Ja, men jeg ved ikke, prøvede han at gå ind i den, eller kendte han sig bare bag den? Jeg tror, han prøvede, det er lige en stor kigge på den. Jeg tror, han stod og lyttede til den, for at høre, om han kan høre, når der er nogen i den. Ja. Der er mod to. Ja. Og de har det, jeg vil kalde kæmpe high ground. Men du lige med. Episk low ground worry. Nej. Ja, jeg tror ikke, at det er inden. Nå, det er ikke min væg. Skål. Har man noget dead? Jeg ved ikke, men du skal heal. Det skal jeg i hvert fald. Det kunne jeg lide, da du byggede der. Ja, mange her. Det er lidt voldsomt, hvis du får lov til dig. Det er lidt voldsomt, jo. Gør en hej. Ja, det kan jeg også. Det er ikke lyst til. What? Og så får jeg den lige. Den har jeg kæmpet for, den der. Ja, det har den. Godt. Åh, det er jo stærkt. Åh, det er dumt, at han der prøvede at komme ind. Ja. Man kunne bare ikke sidde... Det kunne man i sidste sæson, der kunne man godt sidde ja, og tog ja. Den. I hvert fald i skraldespanden søger, det kunne man i hvert fald. Jamen... Han er en af jer, han lover med. Jeg har bare ikke kunnet min shotgun. Nice. Skal jeg lige prøve? Brug lige dig som cover. Okay, det er fint. Ja. Oh. Nice. Okay, jeg tager en charge shotgun også. Den er den. One, okay. Den broken dør, den her. Den åbner den forkerte vej. Det prøvede jeg også på et tidspunkt. Jeg ved ikke, om det var her også. Jeg blev lidt forvirret. Ja, den ene var der. Okay, men hvor er de andre? Ja. Der var en. Okay, hvor er der en mere? Der var heroppe. Ja, han vidste ikke, hvordan han kom op. Han så bare med en sådan rum. Ja, ja, her. Found it. Og vi går lukke den video. Okay. Ja. Det var en. Og det var to. Det bliver rigtig sjovt her. Så til næste hjørne. Woo!
Det er en dum challenge, det her. Hvad er det for noget? Det er helt vildt. Og så er vi halvvejs. Bacon. Love this challenge. Det er faktisk min yndlingschallenge, det her. Den er så bare dejlig. Det var 7. Og de landede over nordøst, og de bruger chalk splashes. Okay, der er lidt controller på den ene. Det er jeg i hvert fald ikke. Ramte ikke et eneste skud. Jeg ramte sådan 5 mod 6 skud. Masser af liv, det kan jeg. Og Mads. Det ramte ikke. Ja, jeg har ikke Mads. Den er altså... det er ikke den bedste holdelanding, jeg nogensinde har haft, kan jeg jo se. Nej, det her var sådan... Ja. Nok. Men kom de andre, ikke også? Og nu er helt fyrt igen. Der er en af mig her. Der er ikke mere. Ammo-box her. Jeg har 3 nu. Skal vi kæmpe om den chest her, er det? der er 2! Skaldede den ene. Nej. Den anden er slow. Det er HP. Så. Min chest! Joj! Ej, shit. Ammo crates dig. Den sidste er der. Men... Der er nogen... Der er nogen mange to. Fra, men jeg ved ikke, om det er Marauders. Ja, det... Jeg tror, det... De var der vel før. Ja. Men hvad for der musikken? Der er en på en zipline, der simpelthen prøver at snipe mig. Nå. De er 2. Og der. Jeg ramte ham. Wow. Karma. Rammer. Godt ramt. Tak. Godt ramt. Så bliver jeg mig fremad, for jeg tror, du skyder hen i den. Og så kaster jeg længere bagud, for jeg regner med, du er bestående. Det var godt. Skide godt. Ej, det var ikke lige så smukt. Det... Er det en person eller et hegn, jeg kan se derovre? Det er 2 gode muligheder begge 2. Det er et hegn. Okay. Så det er godt, du lige dræber ham. Det er dejligt. Så er der en der, så er han død. Tak. Jeg tror muligt, der var nogen oppe på den anden side af bakken, som måske hørte mig snipe efter et hegn. Lidt. Så nu dør vi på grund af, at du lige snipede et hegn. Ja. Og hvad er det spørgsmål? Decoys... Ej, jeg rammer ikke så langt. Jeg håber, jeg rammer på buksen. Du vinder med mine decoys. Jeg er blevet ramt. Nej, han er knocked. Han er laser. No. Dab! Okay, hvor langt kommer skud? Den ene har 1 HP. Hov, slap af. Ja, han okay. Nan, han dør for damage. Ja. Han er upgrade, woo! Ja. Ah. Det her, det var en shotgun. Det er fint. Jeg tager lige den chest derovre. Fireflies! Åh! Jeg markerede. What? Er det ikke så også god mening, at de vil være her, faktisk? Hvordan kan jeg... What? Det kan du åbenbart markerede okay. Den i stedet. Ja, det var... Okay. Sagt. Imponerende. Og så åbner lige en guld tag, altså det... What the fuck, okay. Det her, nu skal der bare brændes. Men vi var vel lønnet af at få en utrolig dårlig landing. Han nåskudte mig simpelthen. De talte. What? Kills. What, det gør det? What? Okay. Så er det nemt. Så skal bare have nogen dem til at lande i Steamy. Og det var du sikkert til mig alligevel, når man er her. ikke for noget. Ja. Lad der være ild. Spreder den til ikke til den der? Nej, du er et skud i mig. Nej, 1 HP. Den anden havde 1 HP, jeg ramte 83 hvid. Hey, hvor er der en her? Jeg tror jeg var bare gerne cool. Kom her der. Der er ikke skud. Eller Mads. Det er jo heldigt. Vi fik samlet det.
Det nå, fik du også 5? Ja, okay. Okay. Der røg den. Det var Titanic. Det var faktisk præcis det skete i filmen. Det var præcis det skete i filmen. Ja, de står og synger, og så forsvinder båden. Og så er der en eller anden, der lige pickaxer en båd, og så... Det er faktisk en til en. Nu blev vi jo copyrightet. Nej. For min smukke sangst. Nej. Det lød næsten ligesom... hvad fanden hedder hun? Celine Dion. Ja, det er det, hun hedder. Dion, ja. Kør for mig! Løb! Rest mig. Men hans mate. Han løber med mig. Han løber med mig i sikkerhed. Jeg nakkede ham der. Han hed Tryhard, ham der, som der skød dig. Min nakker er herovre. Du er der. Okay. Jeg scorer lidt mål. Jeg skal lige blive efter. Så kan du riste din makker derovre, så det er din makker. Jeg håber ikke, fordi hun ikke... Jo, der var det sgu. Han prøvede endda at sige til ham, han skulle lade være. Ja. Skal lige skynde mig skulden med fanden. Nej, så gør du det bare. Lolololololo. Hvis han selv skyder mig nu, hvor spawner den henne? Spawner lige midten. Hvis han nu begynder igen. Gå godt. Ja. Skår også på tide. Hvor? Der, sådan der. Oh my god. Det kan jeg ikke gøre for, han er sådan fucking... Han skyder dig. Der. Så finder du første ham, fucking. Jamen. Hvad sker der? Hvor han smakker bare sådan en good guy, det har man bare ikke. Nej, se godt til ham. Er mål. Nej. Jeg slikker dig. Du, skor. Ja da! Han der, han skal dø. Væk med ham. Ham der, han er ligeglad med ham der. Det. Nu bliver jeg bandet for teamen, det er lige meget. Men han er en good guy. Hans mate, han skal bare... Han står, han skor. Jeg kom til at ramme ham der. Han skulle også lige have et lille advarsel. Ja, et gult kort. Ham den anden fik det røde. Ja, det gjorde. Han var rød. Hårdt. Det var han også. Ja, det er spiller. Det er spiller. Det er sådan set en match, jeg havde. Ja, og jeg kan ikke finde ud af... Jeg har et launchpad. Han er helt tjort om den øverste. Han er ved. Den ene har 1 HP. Det er ikke ham der. Han er ramt. Men han har også 1 HP. Nice. How are we alive? I don't know. Ja, også det. Skal han have på dig? Ja, det skulle han da godt nok. Han kaster mig ud. Det er også fair nok. Okay. En chok splash bare. Ja. Ej. Nej, vi gjorde den næsten igen. Han er lige før. Ej, stak mig. Jeg tror, han løb længere væk. Okay, jeg har unlocket meget. What the fuck? Okay. Jules. Og hendes backbling. Og en contrail. Og så... Nå, den sidste style til hende der... Ocean der. Ja. Jeg har sådan noget. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ting. Very og nice. Fem af dem er til hende der. Ja. Yeah. Very nice. Og Siana der. Andet med det. Der er ikke noget våben. Skal vi... Hvad har jeg også? Jamen, jeg har 3 shotguns. Så det er en god start, kan man sige. Du har ødelagt den hendes. Ja, der er 2 på mig. Kølg på ham der. Okay, tak. Han nakker vores henskøn. Sådan! Fik du den? Ja. Jamen, jeg kan køkke! Han har headshot, han løber. Jamen, jeg kan jo se! han det er lidt nederne, jeg ikke. Jeg har et chok-chok. Han tager bare helt stille. Men du har jo rystet ham, så det er præcis, hvor han sad. Nå, ja, du. Okay. Og jeg skal huske at smide noget. Ja. Der er en ny. Der er en XP coin. I lila. Wow. Lige her ved mig. Kan du se den? Jeg har taget den. Det går, du har taget den. Det går bare. Jo, det gjorde jeg før. Der var det bare, ja. Jeg har altså ikke lige match til de der, de skal træls.
Jeg er lige ved at samle XP coin. Den er på. Det er faktisk betalt. Kom på at ramme mig. Ja, jamen, jeg har så et bloom, der er lige til at skyde i dag. Jeg kommer lige over med dig. Jeg ja, bare... mit bloom det er elendigt. Okay, der var det godt. Okay, jeg kan lade sige. Okay, skyder. Jeg prøver lige begge. Jeg giver bare sammen XP coins. Sådan den anden, jeg tror de begge to ude. Vil du? Jeg husker. Som er hende der. Åh, nok. Og på bakken er der nogen sniper. Okay. Jeg kom til at vende min sniper. Han er low. Nå, nice. Få den der, du kan få den. Tja, tja. Det gør jeg også. Jeg kan ikke se ham. Jeg ved ikke, hvad der er. Så er den ene. Skaldet. Ja. Nå. Nå, du drikker bare igen. Ja, men jeg skal lige... Hvor lang tid tager den? Ja, den er over halvvejs allerede. Og vi bunder igen. Hvad er en helikopter? Au. Cracket hende hvide. Jeg er død. Jeg er død. Nå, vi hende, ja. Det er ikke så gode. Jeg rammer rigtig godt med den her dag. Det var da godt. Jeg rammer ikke en skid. Ja, jeg er da ikke med den. God undskyld. Er der ikke nogen... Nå. Okay. Jeg smider Chuck Jokke, tror jeg. Fordi jeg får ikke lov til at bruge... Du kan ikke drikke den alligevel. Nej. Og så fandt jeg lige... godt med healing her. Det kan godt være, jeg skulle... Ingen grund til at bruge mads, når det ikke er nødvendigt. Nej. Selvom det ser ud som, at de ved, du er. Ja, yeah, det har man jo ikke. Er det her ikonik? Nej. You have been spotted, my friend. Ja, yeah, sure. Det er mit træ. Ja, yeah, det er det med. Fight. Everybody. Der var en launchpad et sted. Var ikke det? Han er knocked. Der er han. Nej, han fejler. Så nu er det en mod en. Så var det ikke heal. Det er med, jeg vil vinde en heal off, hvis det er det, han er ude på. Ja, det tror jeg. Ah, ja. Jeg sidder bare glad og venter. Mhm. What? Satte han ikke lige en launchpad? Jo, og så sådan han kunne komme ned uden til fall damage. Han prøver. Han vil gerne op. Han vil gerne prøve. Zone is going in. Ej, hvor er det hyggeligt. Mm. Man skal bare ikke lov til at spille. Det er spændende. Nå, hvem har mest til lige nu? Det er meget skadet, den der. 10. Ved du det? Ja, for så kan man ikke engang nå at bruge midkit. Nope. Jo, det kan man godt. Med sådan en timer, det kan man godt. Altså, hun er god til det. Det gad han slet ikke engang. Jeg var klar på, ja. Ja, det sker. What epic heal off! Gik han bare ud af suicide? Jeg tror måske, han bare altså, han var så... Altså, som han har haft sin 2 HP. Ja, og så han bare havde masser af ekstra skjold på sig. Åh... Ja, okay. det er da også et win. Men igen, var jeg ikke nok til. Jeg vil gerne sige, at du carry mig, men du vandt ikke helt. Hvad? Det er bare godt spillet, at... der er ingen grund til at hoppe i hovedet på ham og sats, når jeg har vundet den, hvis jeg bare spiller den ud. Men det er jo lidt sejere. Det er rigtigt, 100%. Men yeah. jeg er glad, jeg er stolt, jeg er bare ked af ikke. Ja. Kan jeg godt forstå. Jeg synes faktisk, du er en dårlig kammerat, du holder mig lige. Jeg gjorde, hvad jeg kunne, synes jeg. Ja. Jeg er død, så det...